Jamen, kan jeg ikke få fremtiden? Altså, noget jeg ikke har savnet på det sidste, det er, at vi ikke har haft nogen at råbe sådan noget. Ja. Så Bamsi. Ja, du er lidt ked af det, ikke også? Så er det bare spiller lidt på os. Vi har bare ikke smadret truen derinde. Ja. Du kan ikke nå ud af skabet, som det godt bliver trådt. So.
Ja, det er det. Igen. Der var lidt hegn der, om der var løs, så kunne pineren kravle under. Ja, han var god til at hoppe over.